Hej og velkommen endnu en gang til Venner på SideQuest. Jeg er jeres ene vært Peter. Og jeg er sandvært Michael. I dag der er vi nået til episode 5, og det bliver et lidt specielt afsnit, fordi vi har lige... we have turned the tables a bit, som man siger, og det får I lov at høre lidt mere om. Men først... Temaster! Yes, jamen så er vi her igen efter vores fine temasang, og som Michael så fint nævnte lige før, så er det, at vi skal lave en lidt speciel episode denne her gang, fordi det er nu nummer 5, så vil vi gøre det lidt anderledes. Yep. Ja, det vi gør egentlig, det synes jeg, det skal du få lov at forklare, Michael. Det synes du var jo startet. Ja, jamen altså, nu har vi jo haft 4 episoder, hvor at det ligesom er mig, der har stået lidt for skud. Du har valgt nogle, eller man kan sige, de fleste af gangene har du valgt nogle serier, vi har skulle snakke om, og så har vi også haft spin the wheel til at beslutte en serie for os. Men så kom du med den geniale idé, at nu skulle vi prøve, at vi skulle finde en serie, som du heller ikke havde set før. Og det er alligevel også en opgave i sig selv. Ja, vi må lige gå igennem et par sider på Crunchyroll. Ja, fordi et af kriterierne var jo også, at den gerne måtte være en af de nyere serier. Ja, den vi endte med, det var så den her som meget ny anime, og jeg ved ikke, hvad den japanske titel er, fordi jeg har intet undersøgt omkring den her. Jeg er gået fuldkommen blind ind og se den her episode, eller serie. Og den hedder Roll Over and Die, I Will Fight for an Ordinary Life with My Love and Cursed Sword. I hvert fald det er det, der står på Crunchyroll. Jeg ved ikke, om det er rigtigt oversat. Ja. Så den titel, den havde jeg slet ikke opdaget. Jeg troede bare, den hed Roll Over and Die. Det var dig, der gjorde mig opmærksom på, at den havde et længere navn faktisk. Og sikkert et navn, den har. Jamen, jeg har sådan en idé om, hvis du får den japanske, så er det bare sådan en kilometer lang titel. Vi ved faktisk ikke så meget om den. Vi ved ikke rigtig genre og sådan noget, hvor man lige kunne læse sig lidt til, hvis man læser synopsen, men jeg kan legit ikke huske, hvad der stod, for jeg tænkte på, at jeg går bare ind og ser den, og ser, hvad der sker. Man får et reelt og oprigtigt førstehåndsindtryk af serien. Ja. Så med andre ord, i dag, der vil vi gerne have en lidt løs snak om en serie, som vi begge to ikke har set før. Altså, vi har ikke diskuteret noget om den før. Altså, udover, eller væk fra optagelserne, eller hvad man skal sige. Nej, altså det eneste, vi har aftalt, det er, at vi ser de 3 første episoder. Ja. Og da jeg så dem her forleden, der så jeg, at der var 4 episoder. Så det er en meget ny serie. Det må man sige. Og så slutter vi af med, selvfølgelig, vi skal have en lille Malsgaard-duel. Yes. Ingen af os har undersøgt, hvad den er. Nej, hvilket var meget svært for mig, for jeg hader ikke alt det her info på bordet. Du er meget struktureret, så... Ja, i hvert fald med sådan noget her, der vil jeg gerne, der er meget firkantet. Alting skal være undersøgt på forhånd. Ja. Jeg tænker, skal vi ikke bare hoppe ind og se, hvad vi oplevede i første episode, så tager vi den derfra? Jo, så vil jeg sige de berømte ord. Peter, hvad har vi med at gøre her? Det der har du ventet på. Ja, okay. Det har du ret i, det er. Jamen, godt spørgsmål, Michael. det jeg tænker, vi har set, jeg vil næsten godt kalde det en lidt mørk fantasy-serie. Og der handler med, jeg synes, man godt kan sige, der er noget personlig udvikling inden. Det ligger de faktisk okay vægt på i starten i hvert fald. Det er man noget at se, synes jeg. Mm. Og det er nok det der med, at altså man kan sige, det er jo altid, hovedpersonen har jo altid en speciel evne, der gør dem OP eller et eller andet. Altså det er altid noget, der ligesom gør, men den handler lidt om, vend det her noget dårligt til noget godt. Er der lidt et tema på for hende i hvert fald. Flum Apricot, som hun hedder. Et meget specielt navn, ja. Flum Apricot. Jeg vil også sige, at det gik meget hurtigt op for mig, hvilken slags serie vi havde med at gøre her, og jeg tænkte,
det minder faktisk meget om noget af det, vi allerede har set. Det her med at have en hovedperson, som ikke rigtig kan finde sine evner. Eller ved godt, hvad... Ja, hun ved jo teknisk set godt, hvad hendes evne er. Det kommer vi ind på lidt senere, hvad det er, men hun har svært ved ligesom at finde ud af at udnytte den. Ja, lige præcis det. Og det er nok også fordi, at den evne er måske sådan lidt... Hvis du ikke måske sætter den sammen i en vis kontekst, så kan jeg godt se, hvorfor den er ubrugelig. Ja. Men jeg tænker bare lige for at sætte tonen af serien. Kan du huske, hvordan den starter? Ja, men vi starter med sådan en, jeg vil næsten sige højtidelighed, eller en form for kroning, eller hvad man skal kalde det, altså, hvor man ser hende her Flom få en rosenkrans på hovedet, og hun er blevet udvalgt til at skulle på den her quest for at bekæmpe den her Demon Lord, sammen med de andre helte. Der er ligesom det her Heroes Party, hun skal være med i. Ja. Og det er egentlig det, du ser, så kommer der lige en intro, den kan vi lige tage senere, hvis det er. Ja, meget gerne. Og så efter den, så er hun i en fangekælder med mennesker, der er såret, og hun er blevet mærket, og man er bare så lidt, well, that escalated quickly. Ja, fordi jeg tænkte, den der kroning, eller hvordan du beskrev den, jeg tænkte på sådan noget midsommeragtigt, midsommerfest nærmest. Min første tanke var, når hun skal giftes. Ja, det er lidt nu er en kontrast. Ja, altså det er i hvert fald meget 0-100, meget, meget hurtigt. Jeg tænker, okay, shit got real fast. Der er jo sådan en slavehandler, eller hvad man skal sige, der holder dem fanget. Ja, og det irriterer mig, de bruger sådan en typisk trope, altså den her karakter, det er en fed, nasty-ass dude, der har meget høje tanker om sig selv, og det er han absolut ingen grund til at have. Præcis. Altså, det at sige, jeg tænker, alle, der har set anime bare et par gange, de ved næsten, kender den der type der. Og det ender altså altid galt for ham, heldigvis. Heldigvis, ja. Og det gør det sådan set også her, men man bliver også introduceret til, at den her verden, den er ligesom fyldt med monstre, og specielt de her ghouls, som viser sig at være inde i den celle der. Fordi, ja, han vil jo... han fortæller dem jo sådan set, at I har ikke tjent nogen penge. I har ikke tjent mig nogen penge. I er ikke noget værd, så derfor så slår jeg bare ihjel nu. Hvis I kan nakke de her ghouls, så får I lov at leve. Ja, lige præcis. Og der skifter tonen jo meget hurtigt fra i forhold til de første, hvad er det, 30 sekunder, et minut inden introen, hvor alting er glade dage. Så er du nede i den her fangekælder, hvor nu skal de kæmpe for at overleve, og ja, håb på, at de egentlig ikke bliver spist levende, simpelthen. Ja, og det var her, det meget hurtigt gik op for mig, at kan du huske, jeg sagde, at jeg kunne godt tænke mig af at se en blodig, og sådan lidt, af de her lidt mørkere anime. Mm. Ja. Det kunne godt have været den her. Det finder man meget hurtigt ud af. Ja, jeg så det, tænkte også bare, og du kommer til at elske det her. Ja, og det gjorde jeg. Jamen, jeg skal også sige, altså, jeg kan også godt lige se det forstå på den måde. Det er jo meget rart at have noget andet end det typiske, kan man sige, i mangel af bedre ord, børnevenlige måske, det der, hvor at det er lidt mere... Og jeg har ikke et bedre eksempel, så jeg kommer til at sparke mig selv for det her, men eksempelvis Dragon Ball. Men man har noget lidt mørkere end det. Der er aldrig et afsnit af Venner på SideQuest, uden at vi nævner Dragon Ball. Ja, det bliver snart Dragon Ball på SideQuest eller et eller andet i stedet for. Ja. Vi har stadig ikke snakket om så. Det kan nås endnu. Du skal se Super en dag. Ja, det er rigtigt. Men han gør jo så noget, der lidt cementerer, hvor forskruet ham, der slavehandleren er. Han siger også, jamen, der er et sværd. Tag det så og brug det. Og det er et fedt sværd. Ja, det er jo det der epic grade, altså så bare basically noget af det højeste, i hvert fald man får vide til videre i den verden. Ja, men man kan også godt regne ud, at det nok ikke bare lige, fordi hvad er det, der sker? Der er en forsøger at tage det. Jeg vil sige, han bogstaveligt helt smelter. Ja, han disintegrater bare. Ja, altså, I'm melting. Og inden der har man set jeg tror, er det ikke bare en ung kvinde, der bare bliver spist levende? Jo, altså man har set de... Jo, præcis, altså det... Hun har jo også sagt, altså hvor hun tryller for livet, jeg vil gøre alt, bla bla bla, haps, spist. Ja. Og det efterlader vores hovedperson, Flum Apricot, i en a bit of a pickle. Ja, der havde jeg, altså da jeg så sværdet, der havde jeg nok allerede lidt gættet, hvad der skulle ske, og det ved ikke, om det er bare mig. Det kan også være, du har gjort det.
der må jeg faktisk indrømme, at jeg havde lidt glemt, at hun måske havde nogle evner eller sådan noget på det tidspunkt. Jeg kan ikke engang huske, har man fået det at vide på det tidspunkt? Man har lige fået at vide enkelt, at hun har den der reversal skill, og hendes stats er 0 og brugelige. I hvert fald, så havde jeg slet ikke tænkt over, at hun så kunne bruge sværet. Det er igen, jeg er også sådan lidt speciel. Jeg kan læse et par kapitler i en bog, og så kan jeg så gætte, hvordan den slutter. Så, men det er jo også det, der kommer et flashback, hvor man faktisk ser, at hun bliver solgt som slave og brændemærket. Altså, ja. Det er sådan, hun tænker lige tilbage, inden hun tager sværet. Yep. Udover hende, så er der jo faktisk en person mere tilbage i cellen, som også stadig er levende og ikke spist. Ja, det er sådan og hun er... Ja. Jeg skulle bare til at sige, hun er den mest unfazed person ever. Altså, det er bare, does not give a shit. Nej. Altså, det er ikke rigtigt. På noget som helst. Hun ser heller ikke helt almindelig ud, af mangel på bedre ord. Hun har en hel masse forbindinger sådan omkring ansigtet, og sådan, så hun er blevet brændt, eller sådan ude for sådan nogle, som hun har været i en ildebrand, eller fået de her brændsår, eller sådan noget. Ja. Men ja, undskyld. Fortsæt bare med sværet. Ja, men Flom prøver i desperation jo at tage det her svær i stenen, hvad jeg vil kalde det. Og det var så det, jeg synes, det var fedt, at serien lige går lidt ekstra sit, at det, mens hun skal hen, ligesom går efter det, så kommer Gulse faktisk og får fat i hende, for ligesom at lave det her spændingsmoment, altså virkelig bygge op til, hun er så tæt på, og alligevel så begynder de altså at hugge hende nu, så det er ikke sikkert, hun når det. Altså, der bliver decideret taget bidder af hende, mens hun prøver at komme hen til sværet, så det ser rimelig smertefuldt ud. Ja, så hvis nogen overvejer at se det her, hvis I kan lide noget blodigt, noget action fantasy, altså by all means, go right ahead. Ja. Men hun får, som altid, helten skal lige akkurat kunne med fingrene få fat i det. Og sværet, i mangel bedre ord, godkender hende, nærmest instantly healer hende, og hun kan bare smide gulsene væk, som om de var et par småsten eller dukker, eller hvad ved jeg. Ja. Ja, de får tæsk. Ja, det går, men det er jo så også der, at man får at vide, det her er et cursed sværd, så normalt så er det jo, at det forringer alle ens evner med, var det 900, et eller andet, 960 var det, 995, så sådan det var. De snakker jo også om, at de har stats, som om, at det er sådan et slags, et RPG, eller et eller andet, altså de har sådan strength, intellect-agtige stats. Ja, og det er heller ikke helt unormalt i de her fantasy-verdener, ikke i dag. Altså hvis du tager en fantasy fra 80'erne, gjorde man det ikke, men i dag er det faktisk bare standard på mange af dem. Og igen, hendes var 0. Hun har bare den her evne, der hedder reversal. Ja, præcis, men det var det, hvis du skulle have fået minus 995, så får du pludselig plus 995. Ja. Og så er hun jo helt stærk. Yep. Så kort og langt, hun slår Gulsen ihjel, hun slår slavehandleren ihjel, efter han tryller meget sølle for sit liv. Jeg tror faktisk, han er så kæk at sige, at han skal nok sælge hende til en god et eller andet. Altså, han tror stadig, han kan sælge hende. Det er også bare så lidt. Hun har vildt lige kottet trammer åben og Gulsen ned med et sværd. Altså, hvad er det, du tror, der vil ske i præcis lige nu? Ja. Men, ja. Hun smadrer mig og befrier hende pigen. Jo, og så sker det egentlig, at hun får sværdet ind i hånden, fordi det er det der epic grade, de kan gå ind i hånden, ligesom at blive skjult inde i ens legeme, så man ikke bare går og svinger det. Så det hænger ikke bare og floater på ryggen af en. Det er sådan et spil. Jamen, der er jo nogle spil, der kan du gemme det, men ja. Cosmetics. Jeg har faktisk noteret noget andet fra cellen, og det er, jeg synes næsten, de brød the fourth wall, eller hvad man siger. Fordi der er også en fortællerstemme i serien, ja, som beskriver situationerne. Og der Flom der, altså hovedpersonen, svarer faktisk fortælleren. Ja. Og det sker kun der. Og det synes jeg bare var spøjst. Jeg troede, det ville ske mere senere hen, men det var bare et meget spøjst værktøj at bruge som fortællingsværktøj. Ja, lige præcis. Ja, fordi der kommer sådan noget, i hver episode kommer der lige sådan en fortæller ind over og siger et eller andet.
Men det er kun lige der svarer hun, fortælleren. Ja. Og noget, jeg så noget, men det var fint, du noterede det, for det havde jeg faktisk ikke gjort. Det er hende der pigen, Milkit, som hun hedder. Ja, det finder man ud af lidt senere. Sorry, spoiler alert. Jeg tror, det er ikke det værste, man kunne have sagt. Men jeg lader bare mærke til det, at uanset hvad der egentlig foregår, og Flom basically har reddet hendes liv, så nægter hun faktisk at rykke sig ud af flækken, med mindre at Flom vil acceptere hende som hendes slave, altså så Flom skal være hendes mester. Ja. Og jeg kunne bare ikke lade være at tænke, stakkels pige, hvad fuck er der sket i hendes liv, for at det er der, hun er? Ja, jeg skulle til at sige, men det er vel, bliver det egentlig ikke også forklaret, at hun har aldrig, altså hun kender kun livet i fangenskab, så hun ved ikke andet end det at være slave. Hun kan ikke fungere i andre sammenhænge. Nej, og det er jo, jeg tænker bare stadig, det er sgu da synd. Ja. Men igen, det fortæller noget om verden, synes jeg. Den verden, man bliver, den er grå. Ja, den er virkelig, virkelig grå. Ja. Men så sker der vel ikke så meget mere, altså de slipper fri og kommer ud i byen, så hvad jeg lige har skrevet, så er der et kort sceneskift her, hvor man ser det der Heroes Party ude i ødemarken. Ja, fordi der er det der flashback til, hvor man ser, at Flumpy er solgt som slave, som er ret væsentligt. Ja, men det er jo det, der sker, inden hun tager sværet. Det er jo det, hun tænker tilbage, så tager hun sværet. Jamen, skal vi så ikke lige forklare? Fordi det synes jeg, det var noget af det mest fucked af det hele. Jamen, der er det her Heroes Party, som Flum er en del af. Og der er nogle andre medlemmer. Der er blandt andet en, der hedder Eterna, Gardio, Sean, tror han hedder, eller på anden vis, altså J-E-A-N. Jeg kalder ham bare Sean, og så Cyril. Så de er jo lidt sådan et klassisk fantasy party. Men ham her, Sean, han er en led satan. Han kan bare ikke lide Flum, fordi hun er dødvægt af mangel på bedre ord. Hun har jo ikke nogen evner, udover at hun er rigtig, rigtig god til at lave mad til holdet. Altså det her, det er før alt det med, at hun sidder i cellen selvfølgelig. Og hun opdager, hvad hendes kræfter kan bruges til. Men indtil da, der er hun ligesom bare... Han kan ikke forstå, hvorfor hun skal være med. Nej, fordi hun kan ikke noget. Det viser sig så senere, at de har nydt godt af, at hun rent faktisk har været en del af holdet, på trods af, at hun ikke har kunne kæmpe. Ja. Men han beslutter sig så for, at nu skal det være slut. Altså, når man ser serien, så virker det bare som om, at alle er on board. Nu skal hun bare sælges som slave. Det er sådan, det lidt bliver fortalt. Det er ikke det, der er sandheden. Men han sørger for, at hun bliver solgt til ham, slavehandleren, og han brandmærker hende endda også personligt. Mens hun... Altså, det var lige før jeg overvejede at begynde at tælle, hvor mange gange hun blev kaldt fra trash, altså affald. Fordi jeg tænkte bare, det gør virkelig meget ud af, at man skal vide, at hun er affald. Ja. Shit, hun bliver bare kørt ned. Men jeg tror også, det er det, fordi, det sagde vi ikke så meget, men da hun er i cellen, hun har jo ikke nogen høje tanker om sig selv overhovedet. No. Og det var allerede der, hvor der begynder at komme noget personlig udvikling, hvor hun ligesom vælger at sige, nej, det er nok, jeg er et eller andet værd. Ja. Og det er også derfor, hun prøver at kæmpe for sit liv, og tager sværet alt det der. Men det er rigtig fint, altså det... Asshole Sean, det er faktisk fint, du skrev navnet ned på ham, for det gør jeg ikke. Jeg skrev bare spade med briller. Ja, men han er virkelig et svin. Ja. Men vi kan jo lige forklare, hvad sandheden er lidt senere, fordi det bliver ikke afsløret her. Nej, men man ser i hvert fald bare det sceneskift i ødemarken, hvor at han fortæller alle de andre i partiet, at hun har gået i egen frivillig efter, hvad det hedder, han havde talt med hende om, at det nok ville være svært for hende, at hun kunne komme til skade og sådan nogle bullshit ting. Ja, men altså det bliver jo også afsløret, at den hun er tættest med, den hun har det tætteste bånd med i gruppen, det er hende der Cyril. Og det bliver jo lidt fortalt som om, at fordi hun er til stede, og hun siger ikke noget, altså hun bryder ikke ind eller noget, der beslutningen ligesom bliver taget, om at hun skal sælges. Ja, men må man ikke sige, ham der, Sean, der er også lige tid, jeg kan ikke huske, om det er, han sådan, er det internt, eller om det er bare, fordi han lige er gået væk fra de andre, eller sådan noget, men der han fryder sig over, at nu kan han få Cyril for sig selv. Ja, der har været noget jalousi. Ja, lige præcis, for Cyril og Flom, de har så været meget sammen, de har været BFFs, basically, hvad det man lige finder ud af. Ja.
Men det var sådan set bare lige det. Så er man jo sådan set tilbage i byen med Flom og Milke igen. Ja. Og den by, det er ikke også, det er ligesom hovedstaden i ja, der hvor de er. Jeg har faktisk ikke lige navnet på, hvad byen hedder, må jeg indrømme, men... Det skrev jeg heller ikke. Nu tænkte bare mere, at der var alle de her distrikter med nord og vest og sådan noget. Ja, og det har jeg også noteret. Jeg har skrevet, man bliver introduceret til centraldistriktet, østdistriktet, vestdistriktet og norddistriktet. Så tænker jeg, hvor syd? Så det så jeg også bare tænkt på sådan, hvad syd? Er det bare hul i jorden? Det er nothing. Jeg ved det ikke helt, men det virkede bare sådan lidt off. Men ja, fordi det er virkelig som de tænker, at i stedet for at vi laver en firkant eller en cirkel, så laver vi for eksempel en firkant eller en cirkel, og så tager vi lige bunden og siger, den korter vi ud, og ligesom bare laver et eller andet fucked up indhak med mur. For det findes ikke. Nej, men... det er ikke fordi, det er ude til vandet, eller et eller andet, hvor landet bare stopper, eller sådan noget. Det er bare, nej, der er ikke noget syd. Det kan være, man får det at vide i senere episoder. Nu så vi jo kun de første 3, og der berører de det ikke sådan set. Ja, der er altså en god forklaring, men jeg undrede mig bare. Ja, det sprang de let og elegant over. Ja, men så tænker jeg, det næste, det er jo det, Flom, der er hun jo så rimelig, det, hvad skal man sige, ja, Flom, hun er meget objektiv og tænker, hvad skal vi have for at overleve? Vi skal have penge. Hvordan får vi penge? Vi skal være eventyr eller adventures. Ja, nu har hun fået blod på tanden. Det kan hun det hele. Ja, bare mega buff. Jamen, jeg synes lidt, det er den, altså, det var lidt den feeling, jeg fik, at hun blev sådan næsten grænsende til overmodig-agtig. Ja. Men jeg tror også, hvis du er gået for at være den svageste, til du får stats, og det får man så også vide på et tidspunkt, hvad rang de egentlig passer til nogenlunde, det gør man ikke lige nu, men så tror jeg, at de fleste vil være sådan lidt, okay, nu kan man klare sig selv, man kan skaffe sine egne penge, så tror jeg, det er naturligt, at man også vil gøre det. Ja. Især når du får det der, så det epic-våben, som jo er, altså meget eftertragtet virker det til, når man andre hører om, hvad det rang det er. Men nu kommer det i hvert fald, de kommer ind i den her Adventures Guild. Ja, og det er jo, hvad skal man sige, sådan et samlepunkt for eventyr. Ja, jeg fik så lidt fornemmelsen af, at der må være andre Adventures Guild, og den her, det er jo sådan lidt en low-life Adventures Guild-agtig. Den ud for den mest nuskede i byen, ja. Ja, fordi jeg tænker, det fornemmede jeg i hvert fald lidt, for jeg tænker, at der må være andre Adventures og Guilds end den der. I så kæmpe en by. Der er jeg enig med dig. Og det er jo også det, hvor de først bliver nægtet, og så kommer der ham her, Dean Phineas, som er en A-rank adventure, og siger, lad dem dog, og så får de så en quest, som skulle være rank F. Ja. Hvad hedder det? Ja, det er jo sådan en typisk storbarmet, kromutter-agtig person, der tager imod dem. Og jeg synes godt, man kunne fornemme, at hun var velmenende, da hun sagde, jeg tror, I vil passe bedre ind i et bordel. Det var okay. Altså, hun var meget ærlig. Ja, men jeg synes godt, man kunne fornemme, at det var fordi, hun tænkte, det er faktisk bedre, end hvad der venter jer som eventyr. Ja, og det siger hun, kommer jo også med en kommentar, at efter de er taget afsted, another life wasted, altså det er endnu et liv spildt, fordi hun tænker, jamen et horehus er bedre end at være død. Ja, igen, a testament to the harsh world. Ja, lige præcis. Ja, de får jo så den her quest, eller hun giver dem modvilligt efter ham her, og Dean, han går ind ligesom og presser lidt på. Han er sweet-talket. Jamen, jeg tror, altså det, jeg synes ikke engang, det er fordi, han sweet-talket. Det er jo mere sådan, fordi jeg fik fornemmelsen af, i hvert fald da jeg så den første episode, at hun vidste godt, hun kunne ikke rigtig sige nej til ham. Altså, han havde noget, ikke velvilje, men han havde noget magt. Altså, han bestemte sådan mere eller mindre. Men altså, vi er enige om, ikke også? Da du så ham første gang, altså den scene der. Ja. Vidste du så ikke også godt, at han ikke var et godt menneske, på trods af, at han virkede i og så god? Jo, altså det synes jeg, det var meget tydeligt. Og det var også derfor, at da hun er modvillig, så var jeg tænker, okay, fordi hun, altså normalt havde sådan en receptionist, der uddeler quest jo, i hvert fald i mange andre serier, haft rimelig meget magt, eller sådan i forhold til det. Men hun bukker under, og ligesom lader ham få sin vilje, så der sagde det også bare til mig, okay, han er ret højt på strå, hvis han egentlig bare kan gøre det der, og hun egentlig ikke sætter sig imod. He is somebody.
Ja, lige præcis. Og det får man så også at vide, at han er A-rank, så det er jo rimelig højt. Yep. Ja, og så som du lige var, eller nævnt, de får at vide, den her quest, den er en stille og rolig en, det er en F-rank, og man kan sige, at jo nærmere vi kommer på A, jo bedre, eller jo sværere er det, og ham der Dean, han er jo en A-rank, så de bliver stemplet som F-rank. Og det er jo først, da de er taget sted, at så bliver det afsløret, at det er nok ikke helt sandheden. Nej, jo, der er det der er det jo, han snakker med sine kompaner. Ja. Kompaner der, at det er en D-rank, og monstrene er cirka 5 gange stærkere end F-rank. Sådan cirka, men de skal jo testes. De skal vise, hvad de er støbt af. Ja, før de dør. Det er jo sådan set episode 1. Ja. Og der har jeg noteret, at fordi det gik op for mig, jeg så den dobbede udgave. Men da jeg startede afsnit 2, der havde de sgu ikke dobbet den endnu, så ny var den. Så jeg måtte lige skifte over. Jeg måtte lige brush up on my Japanese. Og det var så også, jeg så dem alle sammen subbed, faktisk. Ja. Men jeg vil sige, at dobben, den er ganske udmærket. Jeg synes, de klarer det rigtig fint. Så hvis man gider vente, at de får dobbet dem alle sammen, så er det helt klart det værd, synes jeg. Fedt, det var meget fint indspark egentlig. Det der typisk er de 2-3 episoder bagud på dobben. Det er alt efter, hvor populær serien er. Men det forklarer også bare, hvor ny den er i virkeligheden, her hvor vi ser. Ja, lige præcis. Nå, men så starter episode 2 med den fedeste intromusik, jeg har hørt indtil videre i alle de serier, vi har set. Oh my god. Ja, det var så godt, at jeg måtte ind og undersøge, hvem de var. Fordi, ja, nu overtager jeg lige hele snakken om intromusikken. Fordi sangen, det er Liberator af Metal Idol-gruppen Passcode. Og det der først, det er sådan en typisk blanding af sådan hård metal og popmusik, eller hvad man skal sige, sådan rigtig japansk J-pop, eller hvad man kalder det. Men, ja, lige præcis. Og altså, jeg var solgt, fordi det gik pludselig op for mig. Den der person, der growler i baggrunden, det er sgu da en kvinde, det er ikke en mand. Nej, men helt sikkert, jeg skal også bare, jeg er helt enig med dig, altså jeg har hørt introen på hver episode, for jeg var sådan lidt, this is awesome, den er så fed. Ja. Jeg sad decideret headbanget. Først der tænker jeg sådan, fordi det er jo sådan næsten sådan noget Bible-musik til at starte med, eller sådan noget kor-musik, hvor de blander sådan noget growl. Så jeg var helt sådan, hvad sker der her? Der var jeg fanget. Ja, så det er fedt. Varmt anbefaler at høre den. Ja, det er helt enig, den var rigtig fed. Altså det, og så også bare for, hvis man ser introen, får man også lige hurtigt faktisk smidt i hovedet. Det er en meget mørk, det er en meget blodig serie, der ligesom kommer oven i alt det her sådan metal og growling og sådan noget, så det øger effekten af det, synes jeg. Nu prøver jeg lige hurtigt at finde lyrikken til sangen, fordi der er, jeg vil jo næsten kalde det lyrisk geni et sted. Lad os se her. For jeg er ret sikker på, at der er et sted, hvor de bare gentager kill, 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 kill. Og det var bare, jeg kan ikke lige finde det nu, men i sangen, der gentager de på et tidspunkt bare kill, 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 kill. Og det satte også lidt tonen for serien. Ja, det kan man godt sige, men jeg synes ikke, jeg kan huske det, at de synger lige præcis det. Sikker på, at de ikke synger bare noget, der lyder som om. Tror du det? Ja, jeg fandt lyricsene her, jeg sender dem lige til dig. Nu er det sådan, du tænker, nu er nødt til at høre den. Nu bliver jeg nødt til at finde, ja. Jeg er ret sikker på, at det er det, de siger. Sorry. Jeg måtte lige... Helt i orden. Har du set et billede af det, altså af Passcode? Altså, ved du, hvordan de ser ud, dem der synger det der? Jeg må indrømme, jeg så kun lige hurtigt et billede, men jeg fik næsten bare sådan en... Det lignede lidt bare sådan en popgruppe.
Ja, nu sætter jeg et billede til dig. Kan du Sådan prøve at lidt se baby her? metal-agtig, måske. Ja, det Ja, er ikke helt forkert. Det er ikke helt forkert. Men nej, anyhow, ja, det er i hvert fald en fed intro. Altså, det er det var også en af de federe, vi har hørt i hvert fald. lidt et tidsspring der. Men det skal også være plads til. Men ja, episode 2. Ja, skal vi se. De er Flom og Milkit. Det er sådan nogle sjove navne, det her. Ja. De er ude i den der, ja, de er ude i en skov. Der er dyreliv. Altså, det er en skov, så det makes sense. Ja. Og der kommer de sådan lidt mere, hvad skal vi sige, serien tager lidt af farten. Altså nu har der været episode 1, var ligesom meget action, der skulle lige ske. Serien kommer i gang, der skal ske noget. Balls Og der to the walls. Ja, her skruer de lidt ned med, hvor Milkit spørger, hvorfor Flom ligesom har reddet hende. Og der kommer det sådan lidt mere personligt ind over, hvor altså også med lidt, Flom kigger lidt indad, jamen hvorfor gjorde hun det egentlig? Ja. Og det kunne jeg godt lide, de faktisk lige sådan sat ved, at det ikke bare var action på action, uden egentlig at gå i dybden med karaktererne på nogen måde. Ja, fordi jeg synes også meget hurtigt, så Flom og Milkit, altså det er ret tydeligt, at de meget hurtigt danner et eller andet form for bånd. Ja, men og det må det være Flom, det er jo, altså Milkit er den første, hun faktisk har reddet. Det tror jeg også, hun nævner på et eller andet tidspunkt. Hun er den første, hun faktisk har kunne gøre noget for, altså det andet menneske, så det giver nok et eller andet specielt bånd for hendes side af i hvert fald. Ja, det virker i hvert fald som om, at hun vil gøre hvad som helst, nærmest for at beskytte hende. Ja. Men jeg skulle til at sige, man bliver også introduceret til kirken i byen. Ja. Fordi det er jo ligesom kirkens ridder, de skal man finde ud af lige pludselig, at ham der slavehandleren, som døde, det bliver efterforsket af ridderne. Kirkens ridder. Ja, lige præcis, og normalt så har det jo bare været de der, byvagter, der havde gjort det, altså de er ligesom politiet normalt. Ja. Hvor kirken er måske lidt mere, hvad ved jeg, militærpolitiet, mangler bedre ord. Jeg skulle til at sige, at man mistænker, at der er noget helt andet på færre her. Og Ja, ham lige Dean præcis. fra Adventures Guilden, han ser selvfølgelig sit snit til at udnytte det, fordi så hvad er det, han snakker om nu med, så kan han få fodfæst i den centrale del af byen, altså den lidt mere, det er ikke den rige del, men det er ligesom der, hvor man handler og sådan noget. Ja, det er sådan meget influs. Og hold op, det var et svært ord det her. Der er meget indflydelse, hvis man har noget at gøre der. Det var det, jeg prøvede at sige. Ja. Så han går efter bare for indflydelse. Altså han går ikke efter at være en typisk adventure, fornemmer man godt lidt. Han vil bare gerne bestemme for skyggerne. Ja. Jeg tror også, at det ikke her, man også får et indblik i, at den måde, han egentlig har fået al den indflydelse på, det er fordi, han er egentlig ikke den store eventyr selv. Han har bare ligesom fulgt andre dygtige eventyr, og ligesom bare blevet langsomt bygget sig op. Jo, altså du får at vide, at han har forbindelser, og det er egentlig de forbindelser, han har udnyttet til at blive rank af. Ja. Så det er jo det der, kender du nogen, der kender nogen, uden egentlig at være en skid værd, så kan du godt stige graderne. Præcis. Så han er også et røvhul. Ja, der er mange røvhuller i den her serie. Præcis. Men bare for lige, hvad der får du faktisk lidt, finder du lidt ud af, vi sagde det bare ikke rigtigt, men det der Hero Party, altså resten af dem, undtagen ham der Sean, de var faktisk rimelig stand-up, altså de var okay gode, fordi de synes jo ikke, hun skulle væk, Flom. Nej, det viser det sig, at de ikke vil. Præcis, altså, så det var bare for at sige, det var ikke alle heltene, der var assholes, faktisk bare en af dem, men det er så typisk så også ham, der er leder. Det bliver bare vinklet på sådan en måde, så det i første omgang ser ud som om, at alle er egentlig enige. De er ikke glade for det, men de kan godt se, at hun er dødvægtagtig. Sådan bliver det vinklet. Ja. Men i sidste ende, så som du også selv fortalte, så viser det sig, at han har bare, altså Sean har bortforklaret, at det var hendes eget valg -agtigt. Hun kunne godt se, at hun blev nødt til at tage hjem. Ja, lige præcis. Men ja, det er i skoven, at der er lige, de finder et skelet i et lig, ikke fordi der er så meget i det. Men det er det ligesom gør, nu går vi over til lidt mere den mørke tone igen. Det er ligesom... Ja, nu er de ude til deres quest. Ja. Og så er det ligesom, at de støder på varulve, som er de her D-rank-monstre. Er det her, hun finder et næste stykke udstyr egentlig? Det er efter alt det med varulvene. Okay. Ja, sorry. Så indskyder jeg Nej, men det er fint. Og der får man også
man har introduceret det før, men der bruger hun igen den her scan ability, så hun kan se statsene på sig selv og udstyr og monstre. Ja, man har set den, man har ikke fået forklaret, hvad den egentlig gjorde sådan i dybden. Man kan godt regne det ud, men Ja, og til at starte med, så er det jo, at de har en total gennemsnitlig statsværdi på 512, så det er i princippet ikke et problem. Udover de mange, så kan det være et problem for hende. ja, fordi man ser først en, scanner den, og så tænker hun, det bliver ikke noget problem, så kommer der lige pludselig flere. Og det, man får også lidt hurtigt, meget hurtigt flashback, eller sådan noget, hvor at en af de gode heldige fortæller for dem, Varulve jagter aldrig alene. Og det er jo så også det, hun siger, det havde han ret i. Nærmest. That was true. Men jeg vil sige, og den havde jeg så, skal jeg da ikke om, havde jeg ikke selv lige umiddelbart regnet med. Det, der sker nu, det er jo, at Nej. en af varulvene, den bliver, kan man ikke sige, lidt sulten. Den ser også lidt fucked ud i ansigtet, i forhold til de andre. Man kan godt se, at den her, der er et eller andet galt med den her. Ja, præcis, så jeg tænkte på, det er bossmonstret. Den er, du ved, det er lige alfaen, der lige er lidt ekstra psyko. Og det var den også, på mere end en måde. Den begynder at sige, du skal ind i mig, og du skal ind i mig. Den begynder at observere alle de her andre varulve, for ligesom at blive sådan en kimære. Ja, lige præcis. Og får de her total stats på 1863, så nu er Flom lidt fucked. Ja. Fordi den er basically dobbelt så stærk som hende. Præcis. Men det er jo så her, der kan man godt se Flom ligesom stadigvæk beholder den her good guy attitude, altså hun holder af Milkis, fordi hun siger jo egentlig, Milkis skal flygte, og så skal hun nok tage kamp mod Kimæren, også selvom hun egentlig tænker, jeg dør her. Ja, en sand held, eller heldinde. Ja. Man kan sige, at varulven forbliver jo ikke bare en varulv, eller Chimera. Det bliver jo en, altså, hvis nogen spiller Bloodborne, for eksempel, kender du det? Ja, jeg kender spillet, men jeg har ikke spillet det rigtigt. Jeg tænkte, det her, det er noget straight out of Bloodborne. det monster, den bliver til, fordi holy shit, den så, undskyld mit sprog, men den så fucked ud. Men det vil jeg godt give dig ret i, altså, jeg ligner godt noget, jeg tænkte på, I ain't sleeping tonight. Men altså, det er sådan noget nightmare fuel. Ja, lige præcis. Og Flom bliver også ligesom ramt af den. Og der bliver serien lidt mørk igen, fordi hendes arm begynder nærmest at transformere og prøver at brække sig selv af. Ja, fordi jeg kan faktisk ikke helt huske, fordi det er ligesom om, at når hun bliver ramt af den der varulv, så er der ligesom sådan et bånd, eller man kan sige, derfra hvor hun bliver ramt, så er hendes ramte kropsdel forsøger bare at twist sig af sig selv ud af kroppen på hende. Ja, lige præcis. Det er virkelig fucked. Og jeg tænker også bare, fuck, det må godt asse det der. Ja, og man ved jo godt, at men hun kan jo regenerere, men hun skal stadig mærke smerten jo. Det er også det, jeg tænker, hvis du har en evne til at regenerere, så næsten instantly eller meget hurtigt, men samtidig har du en form for forbandelse, der hele tiden gør dig smerte, så det er bare at rinse and repeat. Det er bare sådan lidt, det er jo meget psykisk smerte, altså oven i den fysiske. Ja, og det sker mere end en gang. Ja, præcis. Men hun får så hele sin arm første gang, må jeg sige. Og hun triumferende skærer monstret midt over, sådan vertikalt, altså fra top til bund. Yep. Og dræber den, tror hun. Ja, du springer noget over. Nå, gør det. Fordi varulven, hun finder ud af, at det er ligesom om, at det der, som varulven udgyder, det prøver ligesom at forgifte hendes krop. Så den sidste gang, der bliver hun nødt til ligesom at skære sin egen arm af med sværdet, ved bare ligesom at lægge sin kropsvægt oven på sin arm ned over sværdet. Og det så også virkelig crazy ud. Fordi ellers så ville det sive ind i resten af hendes krop og slå hende ihjel. Det synes jeg, det var det mest what the fuck moment. Ja, det tænkte jeg også bare, okay, det tager fandme noget willpower. For jeg har skrevet det her nemlig, at hun skal det over, og så er det, hun samler et hoved op. Den bider hende så, fordi den ligesom kommer til live. Og så er det hendes arm begynder... Okay, ja, undskyld, ja, så, yes. Og så transformerer den igen, og healer, men det er bare, altså, ond cirkel, og så er det, hun ligesom skærer arm af, for hun kan ikke se nogen anden udvej. Yes, sorry, det var mig, der sprang noget over.
Nå. Det er også, det er helt rigtigt. Hvad hedder det? Men ja, det er det der, hvad hun render rundt med det der hoved som et trofæ, Trofæ. hun skal Ja, have med lige præcis. tilbage-agtigt. Ja, det er jo fordi, at for at klare sin quest, så skal hun jo have en varulvetand med tilbage. Så hun render rundt med det der hoved, som så ender med at bide hende. Ja, præcis, du siger, jeg ved ikke med dig, men jeg havde ikke rørt hovedet fra sådan et væsen. Nej, Sådan bare, nope, jeg havde fundet en anden en, om nødvendigt. For man ved, man kan slå de normale ihjel. jeg skulle også til at sige, at man vidste også bare, at det ville gå galt. Man kunne sagtens fornemme det. Ja, der lå lidt til højrebenet. Men hvorom alting er. Det var mig, der sprang den over. Men hun ender jo med at besejre den til sidst. Jeg kan ikke engang huske, er der noget sådan... For jeg kan bare huske, hun siger, okay, time's up, Leroy Jenkins-agtigt. Og så, så siger hun, altså det er sådan noget med, jeg bliver bare nødt til at skynde mig nu. Nå, død. Ja. Nej, men det er sådan noget, hun kommer lige og siger, hun vil ikke flygte, fordi hun er bange for Milkit. Så hun vil ikke bare løbe, så hun vil slå den ihjel. Og det ender med, at hun får hugget den midt over igen. Og så får hun samtidig, fordi det her sindssyge psykosvær, hun har, det bruger hun til at hugge en kæmpe stor stenbro ned. Altså hun får ligesom taget fundamentet. Så stenbroen falder ned over den her varulv, for ligesom at begrave den. Altså sådan oven i det, eller sådan, ja. Yes. Og det er jo mange ton, der falder ned over den. Yep. Sandsynligvis, så det er en stor stenbro. Og hun tænker, ja, jeg har vundet. Nu må den være død. Præcis. Eller er den? Man kan sige, i det her punkt i episoden, der er den. Eller det er sådan, viser de det. Ja. Fordi så er det nemlig, hun får de her forbandede handsker, altså som også på grund af hendes ability, eller evne, giver hende plus i stedet for minus. Ja, lige præcis. Så i og med, så den dropper noget, så er det meget naturligt at tænke, okay, den dør. Eller hun antager det i hvert fald at drop, siden det er der efter det. Lige præcis. Jeg vil sige, efter det, så er det, hun finder Milkit, og det er så der, hvor at man faktisk første gang ser Milkits ansigt uden for bindingerne. Ja. Og finder ud af, hvad der er sket. Kan du huske, hvad det er, hun kaldte det, eller hvad hun sagde, der var sket? Nej, jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Altså, jeg ved godt, hvad det er, men jeg kan ikke huske, hvad det hed. Har du skrevet det ned? Ja, Mustardo-gift. Så bare mustard med et O på. Ja. Så og det var er sennepsgift. Ja, og tror jeg også på så lidt. Har de lige lavet en reference til en verdenskrig? Ja. Og men... der er Mustardo. Det er nok, betyder nok noget helt andet på japansk, uden lige at være sikker, hvad det betyder. Hvis måske, det er ikke bare er et opfundet ord. Det vides ikke. Men det gør i hvert fald, at hun ser ikke så rar ud, og hun er jo sindssygt bange for, at det er noget, der smitter. Ja, for det har hun altid fået at vide, eller sådan indprintet, at det er giftigt, og det er en af grundene til, at hun blev sendt videre hele tiden, fordi folk sagde, det var smitbart. Ja, så da Flom, hun krammer hende, der hun jo går helt i panik nærmest. Ja, lige præcis. Og det jeg kunne ikke lade være at tænke, det synes jeg det var første gang, man sådan rigtig ser hende faktisk reagere. Ja. Altså sådan, for ellers har hun bare virkelig stoneface hele tiden. Ja. Jeg synes, det var faktisk meget fedt at se, okay, at på trods af, hvordan hun opfører sig, hun anerkendte ligesom, eller hun vil ikke skade sin mester, og jeg ved ikke, om det var også måske lidt, fordi Flom har behandlet hende godt indtil videre, men hun vil ikke have, der skete hende noget. Og det var så også, det var Flom forklarer, det er altså ikke, det smitter ikke. Bare rolig. Lige præcis. Ja. Og de tager tilbage til den der Adventures Guild. Yes. Og de der kompaner, de tror selvfølgelig ikke på, at det kunne de umuligt have klaret. Ja, og jeg grinede faktisk her, helt seriøst, jeg grinede højlydt, da den der scene sker. Bare sådan, det kan ikke passe, det har jeg ikke gjort, og så er det bare, sweeper her stolbenet ned på røven med ham. Og så på ingen måde metaforisk ment det her, men så viser hun sværdet til ham. Og siger, det var da sådan meget nemt at gøre det med ham. Så var sådan lidt, yes, sådan! Det er den der sådan en lidt lækker situation der, hvor de, hvad skal man sige, the little guy won, agtigt. Jamen lige præcis, altså, Ashholet fik lige noget retur. Præcis. Og så får de jo deres belønning og deres licens til ligesom at arbejde ud af den der Adventures Guild. Ja, og det fik vi så ikke sagt, men man skal klare en quest først for at få en licens for egentlig at være en rigtig adventure. Ja,
Så det var bare en test. Og sikke en test, det var. Ja, så er det egentlig bare, at de kommer på sådan en, en kro, det var det, det hedder på dansk, Mm. og spiser, og Ejeren, det synes jeg var også fedt, Ejeren behandler dem rigtig godt, faktisk. Som en af de første, nærmest. Ja, bare så lidt, jamen, de får lov at bruge badet, og det, jeg fornemmer lidt, det har været sådan uden beregning, altså det har de bare fået lov til. Ja. Og ja, han behandler dem jo faktisk bare som mennesker, og de har fået rent tøj af ham, og så har de købt noget mad hos ham, ikke? Noget vi ikke har snakket så meget om, det er generelt i løbet af serien, når de har gået rundt i byen, folk kan jo se, at de brandmærkes som slaver i ansigtet, så folk de bare sådan, lad være med at trække den samme luft, som jeg gør. Ja, altså de bliver anset som nærmest slaver end insekter. Ja, så det er, man fornemmer, at han er lidt, han giver dem speciel behandling. Ja, men det er jo også, altså igen, det synes jeg var fedt. Altså der var noget kontrast til det på et eller andet punkt. Jeg tror faktisk også, at Flum, hun sådan, bryder hun ikke nærmest grædende sammen, fordi det er første gang, at nogen har behandlet hende som et menneske, eller sådan noget i lang tid. Jo, altså hun begynder at græde, fordi han er så velkommen og sød ved dem. Ja. Fordi det har hun jo aldrig prøvet sådan rigtigt, eller det har hun ikke prøvet i hvert fald efter de blev mærket. Og hun prøvede det jo heller ikke rigtigt i Heroes Party, virker det til. Der var alle sådan, altså udover hende der Cyril, der var hendes ven. Ja, de andre var også nogenlunde vældige, men man kunne godt fornemme, at ja, de var ikke på samme niveau. Nej, det var sådan mere, de behandlede nok lidt som en slave, men de var flinke over for deres slave, tror jeg, man godt kan sige lidt. Ja, det synes jeg faktisk passer meget godt. Og så er episoden næsten slut. En meget vigtig ting, der lige sker til allersidst, synes jeg. Ja. Der er sceneskift tilbage til der, hvor Kimeren er død, altså ved den her bro her, der er styrtet sammen. Hvad? Bare Fortæller du mig, at den ikke er død? What? Og der kommer bare den der mørke stemme af, og Rodets øjne lyser, at Flom skal straffes for hendes sønner. Ja, jeg tænker bare, er det en synd? Tror mig, jeg var også bare sådan lidt, hvad er det egentlig, hun har gjort? Det virker mere som en synd, at den der abomination eksisterer. Ja, jamen lige præcis. Og jeg altså efter alle 3 episoder, jeg sidder stadig og tænker, hvad fuck er det, de snakker om? Hvad er det, hun har gjort? Det kan være, der sker noget i en senere afsnit. Ja, fordi de første 3 får du faktisk ikke at vide, hvad det er, og det er pisseirriterende. Men det, ja, episode 2, og så har vi episode 3 med killer intro igen. Jeg ved ikke, hørte du den hver gang, eller spolede du de 2 andre gange? Jeg hørte den de første 2 gange. De 2 første afsnit. Anden gang, der sprang jeg frem til mit yndlingssted i sangen. Ah, fair enough. Det er det sidste drop. Det er sådan en gut punch drop der, hvor man nærmest sidder headbanger. Ja, jeg har taget den på en af mine Spotify-lister, den sang der. Just saying, it's good. Altså, vi bliver ikke betalt, men det var Liberator af Open Passcode, hvis andre vil tilføje den. Ja, jeg synes, så hvis nogen fra deres band eller whatever, nogen skulle høre en lille dansk podcast om anime, så må de godt give besked. Hit us up with some tickets, Joe. Ja. Jamen, episode 3. Ja. Det er igen, det er sådan, der lysner stemningen lidt op. Faktisk ret meget. Og der var sådan noget her, jeg kunne faktisk ikke lide det, der sker nu. Hvad kunne du ikke lide? Nej, men det var bare, jeg synes, det er fint nok, Milkit ligesom bliver klippet, og ligesom får lov at lige mangler at blive menneske. Jeg ved, hvad du vil sige nu. Det er det der skide maid outfit, jeg var sådan, ej, hold nu op. Kunne de ikke give et eller andet? Lad os bare give hende noget, der minder om slavetøj alligevel. Præcis, det var bare sådan lidt, af alt outfit, de kunne have valgt. Hvorfor? Ja, det og så tænker jeg også. Det er jo på ingen måde praktisk, hvis de skal ud af eventyr. Nej. Altså. Jeg synes bare, det var sindssygt ironisk, at man vælger sådan noget til en, som man gerne vil hive ud af slaverollen. Ja. Så er det bare skuepige. Ja, præcis. Og der var lige at tænke på, okay, de skal lige have det ind for noget, en form for fanservice måske. Og det irriterede mig faktisk, for de havde ikke rigtig gjort så meget af for inden. Der havde ikke rigtig noget, de har gået op i den forstand. Så det irriterer mig, at de lige skulle komme med et indspark. Og sådan lidt, I var så tæt på. Så tæt på. So close. Men jeg havde desværre set det i introen, tror jeg det var. Så der tror jeg, klippet er med, så tænker jeg også, no, don't do that.
Ja, jamen jeg tror mig, jeg havde lykkeligt glemt det. Altså, jeg havde på en eller anden måde formået at lade være at se det. Altså, bare ikke tænke over, at man ser det. Ja, Så. men Men sådan ja, er det. hun får en makeover bevares, udover, vi kan diskutere mega outfittet, men ellers velfortjent. Det synes jeg er kun fint, hun får. Ja, men jeg synes også næsten, altså fordi hun giver hende alt. Alt. Hun overhovedet nogensinde kunne drømme om nærmest. Hvor jeg tænker sådan, okay, overkompenserer du for et eller andet her? Altså vi taler om Flum. Jeg tænker, hun Ja. overkompenserer for et eller andet. Jamen det tror jeg også, men det er jo nok det der med, at hun aldrig har reddet nogen før, udover Zero hun har aldrig haft en ven, altså hun anser jo Milky som en ven. Ja. Selvom hun teknisk er en slave. Hun har aldrig haft en ven, hun egentlig føler, hun kunne gøre noget for. Sådan rigtigt, fordi selvom hun gjorde alle de der, altså basically huslige pligter, eller hvad man skal sige, med at lave madlænger, hun gjorde også rent og vasket tøj, synes jeg kan huske, så anser hun det ikke selv som noget værd. Faktisk, fordi det er jo det, hun har fået at vide, det ikke var, at det ikke var noget værd. Ja, men ja, nu skal jeg ikke springe for langt frem, men det viser sig jo, at det havde større betydning, end hun selv troede. Ja, men nu tænker jeg, hvis vi tager ud fra hendes perspektiv, hvorfor hun agerer sådan. Ja. Men ja, der synes jeg, det kommer også lidt, kan man sige, som du siger, det bliver lidt lysere, og der kommer faktisk lidt komik ind i serien nu, måske, vil jeg godt sige. Hvor der 2 af de her af Deans kompaner, og jeg skrev ikke navnet ned for år, da jeg så det til på, det er lige meget med, hvad de hedder. De hedder bare Idiot 1 og 2 i min bog. Ja, men det er dem, som ligesom hang ud på den der Adventurous Guild. Ja, og de løber med noget 20-gods. Plum sætter efter dem, og bare så lidt tilbage. Det er som om, du læser op i mine noter. Jeg sad virkelig lige og læste. Plum sætter efter dem. Okay, men der har jeg overret også skrevet. Great minds think alike. Ja. Der var det, altså, man siger, og de deler sig, for de tænker, hun kan ikke følge efter os begge to, så bevares. Helt dumme var de ikke. Nej. Indtil random person nummer 1 sætter efter nummer 2. Ja. Og jeg skrev bare random, fordi du ved, at en af den person er på det her tidspunkt. Det er en pige-kvinde, men det er det eneste, man ser. Kommer man ikke? Jo, og der er virkelig en ting, der irriterer mig, og det er hendes udseende, synes jeg, det virker lidt for genbrugt. Og det er fordi, jeg har set meget anime. Ja, så du føler, du har set karakteren før, eller hvad? Tro mig, da jeg så det, så var jeg så lidt, det design er stjålet! Det var min første tanke, da jeg så det. Og det irriterer mig lidt, men det er jo også fordi, det er en lille smule generic, det de laver. Det er nok svært altid at lave nye udseende karakterer, måske. Jeg skulle til at sige, jeg tænkte også, at altså, fordi jeg kan huske, hun har noget karakteristisk med hendes hår, at de der totter foran, de sådan står opad, hvor jeg tænkte, det er sådan typisk, vi skal gøre den her person til, folk skal vide, at hun er vigtigere end de andre. Ja, it's the cowlick. Hvad? Er det ikke der, hun har den der, hvis du har, ligesom, det ligner et stykke hår, der bare står opad. Jo, lige præcis. Det bliver kaldt the cowlick. Fordi hvis en ko slikker dig, så kan Den karakter, jeg synes, hun ligner, ikke også? Jeg har lige set billedet til dig. Okay. Jeg synes, hun ligner hende meget. Der er nogle ligheder. Ja, jeg skulle til at sige, hvis den der ser lidt ældre ud, den du lige har sendt mig. Ja, og det er sådan set bare legit på grund af lige det billede, jeg tog, fordi hun kan også se yngre ud, at du ved, efter situationen, ikke? Jo. Men jeg synes bare, hun lignede så meget, at jeg tænkte på, wait, what? Er de den samme? Ja, og til dem, der undrer sig, hvad vi snakker om, jeg snakker om en karakter, der hedder Philo fra Shield Hero. Bare, så kan man prøve at google. Ja. Og selv. Godt, men ja, altså, de får jo... Jeg har skrevet her, hun brækker hans arm. Er det så Flum eller helt den anden? For jeg har ikke fået skrevet, hvem af dem jeg mener. Det kan jeg faktisk ikke huske, fordi det næste, som jeg har noteret, det er, at hun får lov at afprøve sine nye handsker. Dem hun finder, efter at have nakket den der Chimera. Og jamen okay, for jeg har skrevet, hun brækker hans arm, efter han prøver at bruge en fireball-spad på hende. Det må så være Flum her, mener her. Yes, lige præcis. Og det kan nok passe, at hun har brugt handskerne, derfor lige at blive boostet, så hun går ud, hey, jeg brækker en arm, aftager. Jamen, det er fordi, handskerne, de kan afvæve den der magi. De afvæver den der fireball der. Ja. Og så er det egentlig den anden pige, kommer træskende med, hun har fanget nummer 2, Asshole der,
Yes. Og får at vide, at hun er en nonne fra The Church of Origin. Og hendes stats er lidt over 1000, og hun har light affinity. Jeg kan ikke huske, hvad affinity hedder på dansk. Tilknytning, eller sådan noget. Ja. Ja. Og hun hedder Sarah, er det rigtigt? Ja, Sarah Anvilen. Anvilen, eller hvordan du udtaler det. Ja. Ikke tysk, Anvilen. Anvilen, jeg ved faktisk ikke. Hvad betyder det på tysk? Jeg tror ikke, det betyder noget. Jeg siger bare, at det kunne godt lyde sådan Anvilen. Okay, ja. Ej, men ja, de afleverer så 20 godser til Iron, og nonnen præsenterer, altså så er det, hun lige bliver præsenteret for real for en hel gruppen, ikke? Ja, men med det samme så tænker jeg, okay, hun er nonne af kirken, og er ude og lave alle de her ting her, men hun ligner ikke en, der er mere end 10 år gammel eller sådan noget, og agerer heller ikke som en, der er mere end 10 år gammel. Nope. Men med de stats der. Ja, hun må være somebody, men... Fordi der, og nu kan jeg ikke huske, hvad episode det er, men der er jo et tidspunkt, hvor man får at vide, at Flems stats, i forhold til, hvis hun kun har sværet, det svarer til cirka en C-rank adventurer. Ja. Og i og med, at hendes er på lidt over 1000, altså så er hun jo lige så stærk som en C-rank adventurer også. Ja. Så jeg tænker også, hvis du er 10 år med den slags power, så får man nok lov til et par ting. I øvrigt, så var der faktisk lige præcis her et sted, hvor jeg grinede, sådan rigtig grinede. Og det var, nu siger jeg bare, hvad min note er, så må vi se, om du kan huske, hvad det er. Painful lesson, har jeg skrevet. Og lad mig lige se. Jeg har sådan en idé om, hvad det er. Jeg skal lige se, om jeg har skrevet det. Jeg tror faktisk ikke, jeg har skrevet det. Jeg kan godt huske, der skete et eller andet sjovt. Det irriterer mig, jeg kan huske det nu. Hvad er det? Det er fordi, hende Sarah, hun siger, hun snakker om, at de der 20-knægte, de må, altså, det er noget omkring det med, at de skal tage ved lære af, og lade være med at stjæle eller sådan noget. Og så siger Flom, jamen, det tager de ikke ved lære af. Og det kan Sarah ikke forstå, fordi, og så får hun sådan en flashback til dem. Kære fra kirken, og så... Det der, hun bliver spanket af sådan en nonne eller sådan noget. Ja, sådan en ældre nonne. Ja. Og min første tanke, da jeg så det ikke også, og jeg håber ikke, jeg træder nogle over tæerne ved det her, men det var bare Catholic Church. Men ja, altså hun er, altså man kan bare se, at hun er traumatiseret. Jeg tænkte tilbage på det her, og det var også derfor, jeg tænkte sådan lidt, okay, det udstråler ikke lige frem en særlig moden person. Ja. Og det tror jeg også, altså som du siger, hun opfører sig som en på 10 med rette, fordi der er begrænsninger for, hvor moden du er som 10-årig. Og grund til, at jeg egentlig nævner det er igen bare fordi, jeg tænker sådan, okay, hun er en, der er ude og jagte 20-knægte i den her verden, som vi lige er blevet introduceret til i løbet af de her 3 afsnit, som er pænt grum. Ja. Hvordan passer hun ind i den verden-agtigt? Yeah. Total kontrast til alt andet. Ja, men det er jo sådan noget, det ser måske godt. De prøver faktisk at smide nogle kontraster ind, i stedet for, at det er kun den ene side. All grim. Ja, altså, det er ikke kun enten mørke og død og ødelæggelse eller kærbærs. Det er sådan en sweet spot i midten. Ja. Ja, fordi hun har fandme lidt en kærbær synes jeg. Ja, men man kan også, altså det er også, hun er nonne, så i princippet er det jo meningen, hun skal være god, tilgivende af alt det Tuhaida, som ingen af os andre egentlig er. Ja. Men ejeren af den der taske, som blev stjålet, han beder dem jo også om hjælp bagefter, som om det ikke var nok hjælp. Altså, han er lidt krævende. Det tænker jeg også. Prøv lige at være taknemmelig, ikke også? Ja. Have you said thank you? Men der får man så også noget baggrund om den her Church of Origin egentlig. Hvordan den egentlig opererer, for det har man ikke rigtig fået viden ud over, bare den er der. Ja, og jeg må indrømme, den, jeg ved ikke rigtig, om jeg synes, det var kedeligt eller hvad, men jeg kan sgu ikke huske noget om, hvordan den kirke fungerer. Om det har jeg så skrevet ned. Okay. De har jo kørt faktisk lidt samme stil som på ingen måde for at hænge nogen religioner ud her. Men som kristendommen gjorde i Europa for en god del år siden,
Det er kun deres vej, der er den rigtige. Alt andet er en synd eller lignende. Ja. Nu kan jeg huske noget, faktisk. Ja, fordi der fandtes faktisk de havde både healing, magi og urtemedicin, der kunne klare nogle ting, healing magi ikke kunne gøre, inden den kirke kom til. Ja. Og de forbyder al form for urtemedicin. Så Som- alchemy... Ja, som der også skete her i Europa for en god portion år siden. Sådan mange år siden. Hvor for eksempel kvinder, der kunne medicin, blev anset som hekse. Bare for... Så folk ikke tror, at jeg tager det ud af ingenting. Det blev de. Det er legit. Slå Salem op. Det skete også i USA. Så alt i alt, de vil gerne have, at tingene bliver gjort på deres måde. Og det er også tilfældet for ham her. Præcis. Altså han vil jo egentlig bare gerne have, at hans kone overlever, for hun er syg, og magien kan ikke heale hende, og det ved han, men at urterne kan. Ja, og de siger bare, så længe din tro er stærk nok, så skal hun nok overleve. Så med andre ord, hvis hun dør, så er det fordi, du ikke har været stærk nok i din tro. Ja. Så propaganda, here we go. Nej, ja, det er jo bare sådan en old school typisk Ja, altså. holdning, kan man sige. De accepterer det. Kort og lang. Flem accepterer Kristen. Ja, og det gør Sarah også. Ja, jeg skulle til at sige, og det var altså, men man vidste godt lidt, det ville ske, for ellers var hun ikke blevet introduceret. Men ellers så synes jeg alligevel, det var meget fedt, fordi hun kommer jo og siger, at det er altid rigtigt at hjælpe folk, og hvis det løsningen er at skaffe urterne, så er det rigtige, så er det vi gør. Og hvem har lært hende det? Ja, det var nok ikke nonnerne, tror jeg. Men det har en... Eller jo, det var en nonne. Nu skal jeg passe på, hvad jeg siger. Ja, men hvilken nonne? Ja, hvad fuck er det, nogen hed? Jeg tror ikke engang, jeg har skrevet hendes navn ned, men jeg ved, det er en af de der fra Hero Partiet. Ja, lige præcis. Jeg ved ikke, om det er Eterna, eller om det er... Jo, det var Eterna. Eterna. Nej, eller Eterna, er det ikke hende der, Machen der? Så det er Zero. Jeg har ikke skrevet andre. Nej, det er ikke Zero. Nej, for Zero det er ikke hende. Fuck, hvor er det til det, man her nu. Er der virkelig en, jeg har glemt at skrive ned? Det tror når jeg selv faktisk her kommer og siger, hvem er det, var? Er det ikke hende der, Maria? Jo, jeg googler, jeg er nødt til at google her. Så jeg mener, der var en, der hed Maria. Maria Affenjens. Affenjens. Det kan man sgu da ikke hedde. Jeg sender navnet til dig. Det står der. Jeg kan kraftigt ikke være Affenjens. Okay. Det lyder lidt som nogen ting. Vi tager halv dansk, halv tysk. Affenjens, du. Jo, men hun er nemlig fra den kirke der, og det var hende, der har lært Sarah det her, at det er altid rigtigt at hjælpe. Ja. Så full circle, verden er lille-agtig moment. Ja, og man kan sige, der kommer jo faktisk også et lille indblik i, jamen hende her Maria, hun er jo faktisk ikke ond eller sådan bad guy, fordi hvis hun hvis det er det, hun giver videre, ja, så kan hun jo ikke være helt skidt. Nej, præcis. Der er dog nogen, hun er ond overfor. Ja, hun er det leanest, eller meanest motherfucker, hvad jeg vil sige. Men er det ikke også her, man får den der baggrundshistorie på hende der? Eller er det først senere? Det er sent, tror jeg. Men vi kan godt tage det. Hvornår du får den, er ikke så vigtigt, tror jeg. Nej. Så, det er bare mere, inden at vi kommer væk fra hende og glemmer, at hun eksisterer. Så kan vi lige hurtigt. Ja. Jamen, kort og lange er, at det er jo sådan set også Sarahs baggrundshistorie. De har jo lidt den samme historik. Det er nok derfor, Maria har taget sig hende til sig. Men begge deres landsbyer blev angrebet af dæmoner. Størstedelen blev slagtet. Og det var så også derfor, Maria, hun så sine forældre ved nok dø. Og derfor har hun jo sådan en virkelig, virkelig stærkt had til dæmoner. Ja. Og det ser man også lige sådan en kort sceneskift, hvor man bare ser, altså, hun går fra den her, kan man sige, søde, smilende nonne til nærmest bare lige en, der selv er en dæmon i ansigtet. Altså, kæft, hun ser ud. Ready to kill. Ja, og det er jo så derfor, Sarah ligesom giver det lidt videre, men hun er så ikke, hun virker ikke så hadfuld over for dæmoner. Hun er sådan mere ked af, at bare det er sket. Ja. Anyway. Sarahs ven Johnny, han hedder Johnny, jeg synes det var et meget sjovt navn lige pludselig. Og hans ven, som er Church Knights, de kommer og tager de der 20. De går ud og skaffer herbsene, og så, ja, Dino og hans crew, eller kompaner der, brokker sig over, at Thor blev fanget.
Og Dean siger, okay, nu skal Flum ligesom skaffe sig vejen og sender nogle andre afsted. Ja. Nogen, der sådan er lige en tand højere i hierarkiet. Ja, man kan godt fornemme, okay, det her, det er dem, der bliver set ud på drabsmissionerne nærmest. Det er ikke bare 20'erne. Og han sagde også, de hed et eller andet, og jeg har ikke skrevet ned, for jeg tænkte, nej, de dør sikkert, så jeg kan ikke skrive ned. Det var det, alle de der kompaner, det bare. Der er sådan, er der. Ja, pretty much. Altså, det var Assassin 1 og 2. Yep. Men jeg skulle til at sige, de ved jo godt, hvor de skal finde de der blomster. De bliver ligesom, de finder dem ude i sådan en grotte. Og det er her, det begynder at gå lidt galt for dem. Potty. Ja, jeg tror, jeg sidder lige og tænker med noter, for det er fordi, jeg har skrevet det længere nede, det med grotten. Det var derfor, jeg skulle se, hvor langt er vi? Nå, har jeg sprunget alt for meget over, eller hvad? Nå, men det er fordi, der er lige et skift, hvor man ser heltene kæmpe mod sådan en dæmongeneral, chef, hvad du vil kalde den. Altså sådan en højtstående dæmon. Ja, Og jeg tænkte, det var sigende, at det er dæmon, der faktisk stopper kampen, fordi han basically lidt keder sig. Og siger, at eller påpeger, at han ligesom heltene elsker altid at kæmpe. Og så hører man ligesom en anden dæmon sige, at vi altså får ordre på, at vi må ikke slå mennesker ihjel. Ja. Og der kunne jeg ikke tænke, okay, så dæmonerne er måske ikke så onde, som alle giver udtryk for, at de egentlig er. Det var faktisk en fin observation, fordi jeg tænkte ikke så meget over den scene, der må indrømme. Nej, men det var mere, fordi det kom så lige efter, eller det kom lige op i kølvandet på, at man også hører det der med dæmonerne med landsbyerne, så kunne jeg ikke lade at tænke, okay, det er jo stik modsat af det her. Yep. Men ja, altså så er det, de kommer til grotten, eller de kommer til en inde, og så tager de ud, hvor de skal overnatte, og man ser så de der to assassins, snigmorder, det var det hedder på dansk, stå udenfor om natten. De kommer til grotten, og så, hvad det hedder, der er det her farlige monster, som er en, hvad fuck var det? En ogre. En trold, ja. Jeg skrev ogre, men ogre, trold, whatever, same shit, different story. Ja. Mindre du spiller WoW, så er det jo med 2 ting. Og den har den her statsværdi på over 1400. Op. Og det er ikke et problem. De slår den ihjel ret hurtigt. Det har jeg i hvert fald skrevet. Gør de det? Det skrev jeg. Jamen først, de slår den først ihjel nemlig. Først slår de den ihjel. Og så finder de der ordre herbs der. Nå. Jeg skulle også til at sige, jeg tænker på noget andet. Og så er det de der 2 dudes, der følger efter dem. De ser nu en orker uden ansigt, fordi det er blevet shish-kebabbet af, hvor vi siger, sliced af. det ser virkelig mærkeligt ud. Der er bare sådan en rundt hul i sit fjes. Altså, min første tanke var, at den har en tarme som ansigt. Det ligner seriøst bare en spiral af tarme. Ja, det ser virkelig klamt. Og så er det så Flum scanner igen. Der er nogle mærkelige tekst, hvor der så bare står, betal for dine sønder, Flum, aprikot. What? Er det varulven? Nobody saw that coming. Måske. Jeg kan godt spoile og sige, det finder vi ikke ud af i de første 3 afsnit. Præcis. Nej, det er bare vores antagelse, men den er nok ikke helt ved siden af. Orkerne angriber, Flum mister et ben. Det må nok gøre ondt. Det så sådan ud i hvert fald. Ja, altså det ser ikke ud, som om de har the upper hand i kampen i hvert fald. Nej, Sarah løfter Flum, skynder sig på afstand, Flum heler sit ben, og det angriber orken. Det gør jack shit. Den kunne nok ikke være med ligeglad. Jeg vil bare lige sige, det der, hvor hende der Sarah, hun kaster hende væk, det så altså sådan lidt mærkeligt ud. Det var sådan, hun fik også superstyrke nærmest. Og sådan, ja, det var sådan, basketball kaster hende væk. Igen, det er også fordi, hun har en meget, meget lille statur, eller hvad man siger. Ja. Så. Ja, altså det er det der, man ser, altså man forestiller sig, at det lille barn løfter den store wrestler på 200 kilo. Det er sådan lidt den fornemmelse, man får, selvom det er ikke helt samme størrelsesforhold. Ja, man kan sige, der sker jo ikke så meget, end at de indser, at de bliver nødt til at flygte. Og for at flygte, så er de tvunget til at hoppe ned i et hul. Ja. Og så slutter afsnittet. Ja.
Så får I ikke mere for det 25 øre. Og det er lidt en cliffhanger. Ja, så det var de 3 første episoder, så vil du eller skal jeg lægge ud med sådan en overall opinion? Jamen, jeg kan da godt lægge ud. Hvad hedder Ja. det? Roll Over and Die, og så noget mere, åbenbart. Yes. Jeg var faktisk rigtig positivt overrasket. Jeg vidste jo ikke rigtigt, hvad vi gik ind til. Jeg kunne godt, altså, vi læste jo meget kort den der beskrivelse, der stod på Crunchyroll. Ja. Så jeg havde en idé om, det var et eller andet fantasy, something. Men næsten alt fungerede godt for mig. Jeg synes, der var god pacing. Der var lige det der, som du også selv sagde, hvor de havde det der fanservice, hvor jeg også tænkte, det havde ikke været nødvendigt. Men ellers alt andet fungerede rigtig godt for mig. Jeg elsker sådan en god historie, hvor at verden bare er imod dig. For det bedste ud af lorten, agtigt. Men mig lige om, jeg har en sindssyg fed serie med sådan noget, jeg skal vise dig på et tidspunkt, og vi skal se den på podcasten, fordi jeg er sikker på, at du vil elske den. Ja, så jeg var rigtig fint tilfreds, og jeg kunne godt forestille mig, at jeg vil se videre på den faktisk. Okay, fedt. Det er jo meget positivt, at også fordi du ved faktisk ikke, hvor mange episoder den kommer til at være på. Nej, men altså en ny serie at være, og det hele, altså meget imponeret. Fedt. Jamen, jeg stemmer jo sådan set meget i. Jeg var også lidt overrasket, og jeg faktisk, da jeg nåede episode 3, så var jeg så lidt, fuck, jeg ved, der er episode 4, men jeg må ikke se den, fordi så bliver jeg forudtaget, og det kan påvirke, hvad jeg siger, så jeg er nødt til at lade være at se den. Så det pisser mig lidt af faktisk, fordi jeg blev lidt cook på den, hvis den var god. Så her, you're on record, du har ikke set episode 4? Nej, det skal jeg. Jeg skal se videre. Men jeg synes, den var god med, altså den var god og dyster på en god måde, er nok bedre at sige det sådan. Ja. Og jeg synes, de gav plads til karakterudvikling, og man ser jo allerede noget faktisk i de her episoder, som det synes jeg er fedt, du ser allerede noget, og det er ikke noget, man skal bruge en kikkert efter, det er ret tydeligt, at det sker, synes jeg. Så helt klart noget, jeg vil se på. Noget som, og det har vi så lidt berørt på også, karakterdesignet af Sarah der, det var lidt med for mig, fordi jeg synes, hun lignede for meget Philo for Shield Hero, og det var sådan lidt, kunne I ikke have gjort et eller andet, fordi det der med det en light attitude, lyst hår, 10-årige tøs udseende med den der kavlæg, der lige svipper noget hår op, sådan hold nu op. Gør det lidt anderledes. Jeg elsker, at du, altså, jeg synes, det er fedt at gøre det på den her måde, hvor du heller ikke har set det, fordi du kan komme med noget helt andet kritik end mig, der bare siger, nej, jeg kan ikke lide det der. Jeg kan jo bare se, det der har jeg set før. Nej! Jamen, lige præcis oprigtig kritik, som har bund i andet anime og sådan noget. Det er vildt med. Ja, og fedt. Jamen, jeg tænker også, uden at spørge noget, jeg tænker, at vi gør det her igen på et andet tidspunkt. Ja. For det er også en meget fed måde, selvom jeg lige skærper sig herligt fra, jeg ikke har noget baggrundsinfo. Jeg ved ikke engang studiet, der har lavet det her, eller sådan noget. Det irriterer mig grænseløst. Så det kommer jeg til at finde ud af bagefter. Det kommer jeg til at gå ind og læse alt det her, fordi jeg skal vide det. Velkommen til min verden. Ja, jamen, jeg tror ikke, du er helt så... Jeg har ikke et bedre ord for det, anal omkring det, som jeg er. Jeg ved, hvad du mener. Nej, du har ret. Jeg er ligeglad. I bund og grund. Jamen, jeg tænker, at vi skal næsten lige give en score på den. Vi har en Malscore-duel. Yes. Og du har ikke været inde og tjekke det, men du har linket klar. Jeg har linket klar. Det jeg foreslår, vi gør ikke også, det er, at vi inde i Discorden skriver det, og så på 1, 2, 3, så trykker vi enter, så vi ikke kan snyde nogen af hinanden. Okay? Så vi skriver bare vores gæt i chatten, tænker du på, ikke også? Jo, lige præcis. Altså, jeg har min klar, så du tæller bare, vi siger 1, 2, 3, og på nu, så trykker jeg. Og jeg skal bare lige være sikker på, at vi er enige. Er det stadig bare, hvad vi synes, eller er det fordi, vi går efter at matche Mal-scoren? Ja, jeg synes, det er, hvad vi synes. Godt, jamen det er også den, jeg har skrevet ned. Ja, det er en god idé. Jamen, så på 3. 1, 2, 3. Okay. Jamen, vi kan jo sige så meget, at du har sat 8,1. Ja. Og jeg har taget 8,7, så jeg har sat noget højere end dig faktisk. Du har sat noget højere end mig, ja. Og jeg må indrømme, det er måske også lidt fordi, at jeg kan sgu ikke rigtig huske, hvor højt noget har ligget. Jeg synes, jeg har gættet meget 7, et eller andet.
Ja, jamen det har du også stået ligget meget der. Og jeg skal nok også sige, jeg har måske også sat min høj, men det er nok bare... Jeg synes, den fangede mig godt, den her, synes jeg. Jeg kunne godt lide de kontraster, det kom med. Ja. Så jeg satte den lidt højt, fordi det er jo en serie, hvor jeg tænker, okay, her vil jeg godt se mere, især på episode 3, hvor jeg bare så lidt, nej, for man ved bare, der sker et eller andet specielt nu. Ja. Så det irriterede mig. Ja, og jeg skal nok også sige, om introen påvirkede mig også lidt, for jeg tænkte, hvis der er en fed intro, det husker du serien for noget ekstra positivt, synes jeg selv. Så den varede også lidt. Hvis det havde været en lort intro, så havde jeg måske været nede på 7,9 eller sådan noget i stil. 7,9, 8,0-agtigt. Stadig højt. Ja. Nå, vil du gøre æren, eller have æren af at finde ud af, hvad den så er? På mad. Okay, folk er ikke enige med os. Hvad? Ikke helt. Der har den, baseret på indtil videre 4.015 brugere, 6,64. Ej, caramba. Ja, så den har... Vil du egentlig høre den japanske titel? Ja, tak. Okay, og jeg kommer til at slagte det her. Den uendelige titel. Ja. Omae goteki ga mau ni kateru to omanu to yusha party wo tsushiho sareta no de oto di kimama ni korishitai. Ja. Det var langt. Sig det 3 gange hurtigt. Altså, jeg vil så sige, jeg gjorde et honest to God forsøg på at sige det der rigtigt, men nu sender jeg det også til dig. Det er ikke det nemmeste at udtale alt det lort. Okay. Det var sindssygt. Det er jo ikke en titel på en serie, det der. Eller, det burde ikke være en titel på en serie, Randers. Nej, der står også en alternativ engelsk titel. Do you think someone like you can defeat the Demon King? Roll over and die. I will fight for an ordinary life with my love and cursed sword. Jeg var sådan lidt, okay! Nej, bare blande alt muligt sammen. Det skal lige siges faktisk, roll over and die. Det bliver sagt en gang i serien, i de første 3 afsnit. Kan du huske, hvem det er, der siger det? Er det ikke sværet? Nej. Er det Sean? Asshole Sean? Nej. Fuck, jeg kan ikke huske det! Det er ham der slavehandleren til at starte med, der siger det til hende i den første scene. Fuck, hvad? Ja, ej, det var sgu godt, du opfangede det her. Og jeg kan faktisk se dens rating herinde, ikke også? Ja. Den er 17 plus for violence and profanity. Jeg synes, den rating giver god mening, faktisk, ud fra det, vi har set. Jo, det er enig. Men da Malscoren, jeg må indrømme, jeg kan ikke helt forstå det. Det kan være, det er fordi, de har set noget, vi ikke har set. Det kan være, at den bare går ned og bakke herfra. Ja, altså, det kan også... Hvad det er, fordi de ikke synes, den er lys nok, at det kan også være, at de ikke kan lide. Altså igen, Shield Hero er en meget, meget populær anime lige nu. Sæson 4 er lige kommet for ikke så længe siden. Eller, ja. Det er nogle måneder siden, men... Og der har man jo lige set hende af karakteren også, så hvis de ligesom mig har tænkt, hvorfor de genbrugt karakterdesign, så kan det være, at det har varet ned, måske. Ja. Jeg ved det ikke. Men Studio ACGT, hvad har de lavet? De har lavet noget Freezing. De er ikke det største, så kan de har Freezing. De har faktisk lavet de har været til at lave Duel Masters. Altså old school Duel Masters. Den skal vi snakke om. Den er... Ej... Det kunne være så sjovt. Nu bliver jeg nostalgisk. Fordi jeg kan... Okay, jeg bliver nødt til at lige uddybe på den der, fordi Duel Masters, jeg kan huske, da jeg så den, så tænkte jeg, der er gået noget galt i oversættelsen. Det kan ikke være det her, der foregår i serien. De tilføjer bare noget forkert. Men den bliver vi nødt til at snakke om på et tidspunkt, fordi den er godt nok speciel. Jeg synes, det var sjovt. Den er så griner. Det var lidt synd, den aldrig blev gjort færdig herhjemme, så rigtigt, for der var meget, der ikke kom til Danmark for det sags skyld, og det var meget sjovt at høre på dansk. Ja. Godt. Jamen, jeg tænker, vi er derved, at jeg har i hvert fald ikke flere input lige med den her. Har du? Nej. Jeg synes, vi skal roll over and die. Yes. Så tak fordi I lyttede med. Ja, tak for jer, som lyttede med, og jeg håber, I kommer næste gang. Hvad der sker næste gang, det tør jeg ikke svare på, så I er nødt til at bare høre efter. Hvad der sker. Ja, sådan er det. Hej hej. Hej.